Philip, du har fødselsdag i dag. Men hvor mange år er det nu, du bliver? 5 år. 5 år? Nej dog. Har du så fået nogle fødselsdagsgaver i dag? Har du det? Har du ikke fået nogen? Hvad så? Har du fået morgenmad hjemme på sengen? Ej, heller ikke. Nå, hvad har du så lavet her til morgen, inden du kom i børnehave? Kigge på maden. Har du kigget på maden, som mor er ved at lave? Og hun har lavet den hele natten. Har hun lavet mad hele natten? Ja.